Ja, det duer vi godt nok. Nej, det til. duer vi ikke til det der. Kommer til at sige forkert. Nå. Okay. Jamen, første gang vi mødte hinanden, det var jo til en VU-fest. Og en VU-fest i Venstres Ungdom, de holdt jo hver år en fest med dans. Og så, ja, så jeg farfar, han dansede så godt, og så tænkte jeg, bare han kommer hen og danser med mig, og det gjorde han. Og det var første gang. Jamen, jeg havde da set Gerda før den aften. Jeg havde luret på det længe. Og så var jeg jo så heldig, at du også var derude den aften. Så mere tror jeg ikke, jeg kan sige om det. Nej, men jeg har jo da også set dig før. Sådan, i periferien, uden sådan. Ja. Og lægge mærke til ham. Ja. Men så var det jo det der med Bodil, der var på hen ved, til noget fest henne ved jer. Ja. Og da hun kom hjem, så sagde hun, nu ved jeg, hvem du skal giftes med. Og pjat, sagde jeg. Men sådan blev det jo. Ja. Så det havde hun en lille forudanelse om. Ja. Jamen altså, jeg har jo let i mange år. Vi var jo over 30, før vi blev gift. Og det var fordi, vi var jo ret kredsen. Det skulle være den helt rigtige, vi fandt. Og da jeg har kendt nok, så... Hvor mange, tror du? Nok en 10 stykker. Sådan i længere tid i hvert fald. Men så var det, så hun skal være lige så omgængelig, som min mor var. Og så hen det var jeg. Det var Gerda. Ja. Og vi har ikke skændtes ret meget i hvert fald. Nej, det gider vi ikke, det der med at skændes. Hvis det er optræk til det, så går jeg min vej. Det gider jeg ikke. Så. Hvor mange har du sådan været sammen med? Hvor mange har du? Mange kærester inden? Jamen altså en halvsnit stykke, sådan, som jeg har kommet sammen med i længere tid, og så det løse. Tak skal du have. Jamen altså, det er man da nødt til. Man skal da ikke sådan lige tage det bedste som det første. Eller det første som det bedste. Nej, vi skal sandelig da. Prøv det. Hvad med dig, farmor? Jamen, jeg har ikke kendt så mange som farmor har. Du er bare beskeden, altså. Nej. Nok, du har også været godt med. Men der har der været nogen indimellem. Men altså, det var så heller ikke lige det rigtige. Man følte sig tryg ved ham, man følte ligesom, at man behøvede ikke at forestille sig, så man kan bare være sig selv. Det betyder da i hvert fald en hel del, synes jeg. Hun var en høj, flot pige. Blandt andet. Nå. Jamen det pudsige, det var jo egentlig, at vi var næsten på vej hjem, Bodil og mig. Nå. Den aften. Men så kom der pludselig nogen, som Bodil kendte, så sagde vi bliver lige lidt længere. Og det gjorde vi så. Og så, ja, så kom du så. Ja. Så det var sådan lidt, måske lidt tilfældigt alligevel. Eller også var det skæbnen, som man sagde. Ja. Men jeg kan huske, at jeg sagde, at jeg synes, at du var en høj, flot fyr, og at du dansede godt. Tak. Så. Det var dengang, du ikke havde skæg. Ja. Og bølger i håret. Ja, for så. Ja. Ja, det blev jo så ikke til mere den aften. Nej. Men vi må jo have aftalt, at skulle mødes, vil jeg tro. Det kan jeg slet ikke huske. Nej. Jo, men jo, det var jo dengang, Bodil og mig, vi var i Aarhus. Og der kom I jo så på besøg deroppe. Ja. Jo. Der er Ja. Peter Bømler. Peter Bømler, ja. Jo, det er da rigtigt. Ja.
Så vi må jo på et Vi eller må andet jo tidspunkt... aftale, altså. Ja. Det kan vi ikke huske. Ja, men gennem snart 50 år, der har det jo da været flere ting sådan, men jeg synes ikke, det har været noget, vi sådan, at der har været grund til at have nær sagt at gå fra hinanden. Nej, det har nu vist aldrig været på tale. Ikke fra min side i hvert fald. Jeg ved ikke, om Nej, du har tænkt på. Nej, det har jeg da heller ikke. Jamen altså, der sker jo noget hele tiden, hele livet igennem. Ja, Altså, ja. altså så, som du siger, så nogle af vores bekendte, vores gode venner forsvinder, Ja, dør. ja. Ja, det er det, der sker, når vi bliver så gamle, som man gør. Så begynder at falde nogen fra. Og det er jo altid trist. Det er jo trist. Nogen, man har kendt i mange, mange år. Ja. Og så også vores forældre jo. Jo. Jeg vil jo nok sige, at når vi er så gamle, som vi er, så opdager man, at det virkelig er noget værd at være to sammen. Rigtig meget. Kan du sige hvorfor? Fordi så støtter man hinanden, hvis der er noget, ja, der kan komme så mange ting, der så fejler man et, og så fejler man noget andet, og så støtter vi hinanden. Det er meget værd. Jeg kan i hvert fald huske, at dengang vi kørte op til kirken, min far og mig, der tænkte jeg, det her, det er det rigtige. Der var slet ikke noget tvivl i mit sind. Ja. Jeg må indrømme, at jeg synes, at jeg lige... Kunne du huske noget fra den dag? Jo, det kan jeg da nok, men lige nu, det skal fremhæves. Jeg kan huske, de far, han sagde til mig, at hvis ikke du duer til at være landmandskone, så bare lad hende få en pen i hånden, for den forstår hun at bruge, og så kom hun til at føre regnskab for mig på gården. Sagde den det? Ja, det gør hun. Aha. Jamen altså, vi blev jo så gift i Aarup Kirke, med fest bagefter i Barre Sognegård for familie og venner. Ja. Og jamen, jeg husker sådan ikke så meget på det bryllup, Det er jo næsten husker mest, det var da vi kom hjem. Og vi troede, vi var helt alene inde i gården. Men så pludselig, så kom alle gæsterne, og de rejste rundt i gården i de biler og tudede og gjorde væk. Men altså, de forsvandt jo derefter. Ja, de havde jo også været inde. Ja, de havde været inde og endevendt vores senge og slå en knude på laven og alt. Så, ja, det gjorde man dengang. Sådan var det. Ja. Men der var ikke noget, der hed polterappen dengang. Nej, det var det ikke. Nej. Heldigvis. Ja. Ja. Jamen, vi besluttede os for børn, fordi vi synes, altså en familie, for at den skal gå videre, så var det da en naturlig ting. Og op på Birkedal, som vi boede på, dengang vi blev gift, og der var vi 6. generation, som fortsatte deroppe på gården. Og det var sådan ligesom, at det skulle man jo føre videre. Så Gerda, hun har faktisk i tidens løb fundet ud af, at min familie har boet her i Nipsager Sogn siden 1742. Og i alt 11 generationer. Ja. Men hvis ikke der er nogen af I andre, som vil overtage det her og bo i Nipsager Sogn, så er det jo slut nu, når jeg ikke er her mere. Ja, når man ser tilbage på sit liv, så føler jeg da egentlig, at det er gået sådan uden de store
hvad skal man sige, bevægelse op og ned, men stille og roligt. Ja. Eller hvad? Ja, jo. Det ene år er gået med det andet, og der Ja. er sket mange ting, mange gode ting. Ja. Ja. Noget af det bedste, det er jo da nok, at vi har fået to drenge, og Ja, og så 7 dejlige piger at kigge på. ja, det er det bedste. Ja, børnebørn vil jeg sige, det er næsten det allerbedste, fordi når man bliver træt af dem, så kan man bare sige, nu kan I godt tage hjem. Men sådan har det nu aldrig været, men det kunne være tilfælde. Kærlighed for mig, det er jo, at man kan stole på hinanden, og at man, ja, hvad skal man sige, at man kan holde ud og se på hinanden hver dag, enten man om morgenen, eller om aftenen, eller hvornår det er. Ja. Jeg vil også sige, at kærlighed, det kræver jo, at man forstår og firer lidt efter hinanden. For hvis man hver især holder på sit, så kan det ikke komme til at fungere. Man skal sådan ligesom finde ud af, hvor meget skal du give dig, hvor du måske er lidt imod. Så mødes man sådan på halvvej, og så glider det bare. Det kan I godt tænke lidt over, når I selv skal til det. Ja. Ja. Men er det ikke det? Jo. Det er det. Men det var også